En dag så kom en lastbil hen. Den var så grim, at alle de ikke ville se på ham. Men så en dag, så kørte han ind i en bilvask, så han ikke blev grim mere. Så han ikke var grim mere. Og så kørte han ud. Og så trykkede han på en knap, så han blev til en monster trucks. Så blev han til et monster trucks lastbil. Og han var så sej. Så alle de også gerne ville være sådan. Men så en dag, så kom der en kat hen. Og lastbilen, den kørte bare katten over. Men katten døde ikke af den. Og ham, der styrede lastbilen, han gik hen ad vejen og fandt katten. Og så tog ham med i en kurv med noget kattemad. Og så gik han hjem. Så kørte han hjem i sin lastbil. Og så så han et fjernsyn. Og så gik han hjem. Så kørte han hjem i sin lastbil. Og så næste morgen, da han vågnede, så kom der en ostemadbil forbi. Og han var så træt af at se sådan nogle lastbiler, så han tog en hammer, og så bankede han bare siden i stykker, så det vrimlede ud med ostemad på vejen. Og alle bilerne, de kunne ikke køre op, når der var ostemader. Og så kørte han hen ind i sin garage igen. Og så så han lidt mere fjernsyn. Så er den fortælling slut. Grundfinale.